Så kommer vi til Gilleleje, så går vi i byen hele natten, så tæver jeg ham op. Så cykler han hjem, og der er altså 80 km hver vej. Så cykler han hjem, og på Nørreport, der kan han ikke mere. Så han ligger så ned. Nej, han kan ikke mere, han er helt færdig. Hvorfor tæver du ham i Gilleleje? Fordi jeg tæver Jan i Gilleleje, fordi han blev ved med at låne penge. Lån mig lige 200, lån mig lige. Jeg siger, jeg har ikke flere penge, Jan. Din nar, siger han så tæver jeg ham. Ja. Jamen, han bliver ved med at ville låne penge, og der er ikke flere penge. Kassen er lukket. Så cykler han 80 km hjem. På Nørreport, der kan han ikke mere. Han vil gerne til Valby. Ringer. Han laver lige en kort opgave, ikke? Så får han lige lidt penge på kontoen, ikke? Og så ryger han til Valby. Valby!